Og Uden, der er straffespark. Let er det ikke til. Christian Poulsen. Og på straffespark i søndags i hjemmekampen mod OB. Og det går han ikke her. Det er jo en meget intens kamp. Vi kommer meget skidt fra starten, men får at kæmpe os meget flot ind i kampen igen. Hvor ser du ellers problemerne? Hvor lang tid har du? Der gik lidt gør og godt i vores forsvar de første 20 minutter. Vi har tradition for, at vi altid laver mål, ikke? Ja, vi skal slå Viborg, og vi skal også specielt vinde, når vi kommer på det, der har en mand i overtaget, ikke? Så. Vi er helt til vidste, det var kun et spørgsmål om tid, før vi kom i gang. Og hvad med målet, som du kom ind og score? Ja, det var altid dejligt at komme ind og score, altså. Så afgørende mål, det er jo heller ikke så skidt endda. Hvad med faktisk opbakning til dig? Ja, det er specielt. Selvfølgelig er det specielt, når man selv har stået der. Det må vi tage hatten af, og det er jo et forbillede for alle os andre klubber, hvad Brøndby har gjort på fansby. Hvordan ser I mesterskabskampen? Den er lige så spændende, som den hele tiden har været. Ja, der blev gået godt til den. Det er jo klart, det spidser lidt til nu her i Superligaen, hvor vi kæmper for hele mesterskabet, så er det klart, det vil gå til. Jamen, når man vinder 5-0, så synes jeg, det er en god kamp. Jeg håber også, at tilskuerne fik set, at vi stadig har planer om at vinde mesterskabet. Det gik jo meget. Ja, det må man sige. Jeg synes ikke, at han kom forbi mig, men altså, det kan også godt være, at han var træt. Per og Christian i midterforsvaret havde måske været hårdt ved ham, og så var han måske lidt træt, det ved jeg ikke. Hvordan har I spillet det med spændingen her til kampen i parken? Nu, det er ligesom den kamp, man har ventet til. Man kunne se, forspringet forsvandt mindre og mindre, og man vidste, det her det ville ske, og nu vil vi stå i sådan en position her. Kommer det hjem? Ja, selvfølgelig gør vi det. Der er en løs bold uden for feltet, og jeg rammer den godt, og jeg kan gå bag Rune ind i målet, så det var sgu dejligt. Mogens, var det mesterskabet, der kom hjem her? Ja, det er jo i hvert fald meget tæt på, men altså, vi skal huske på, at vi har en kamp tilbage, og den skal vi selvfølgelig være 100% koncentreret om. Ja, vi skal bare ud og vinde, men det skal være fuldt koncentreret, fordi man kan jo næsten ikke undgå at komme til at undervurdere sådan et hold. Lyngby på næste søndag, eller på torsdag er det jo, dem skal vi slå, så jeg håber meget, at det var mesterskabet. Peter Madsen med en god aflevering, så Thomas Lindorf skyder, og så er det Peter Madsen i anden omgang, og så scorer Peter Madsen! Cementerer Brøndbys mesterskab. Peter Madsen 1 minut inde i overtiden, og Brøndby foran med 2-0. Og hvem andre end Peter Madsen kan afslutte Brøndbys sæson. Og så er det slut. Brøndby er danske mestre 2002. Jeg synes faktisk, at det er det mesterskab, jeg sætter mest pris på. Så vi har ført 33 runder, ikke? Og det er alle de runder, der er spillet. Flytte byen, ja. Det ved jeg ikke, det går hvad. Ja, det tror jeg. Det er simpelthen essensen af det at spille fodbold, det er at vinde. Og så har jeg det altså rigtig sjovt, når vi gør det.